virkelig et af hestens højdepunkter. Det er de her traverser og sidebevægelser. Det synes jeg, den gør vanvittigt flot. Men det er også nogle fine øvelseskombinationer, han laver her med en væresæde og fortsætter over i travers. Og det har også en sværhedsgrad. Musikken, der ligesom passer til, at han går ind og laver en pirouette, og så går ud igen. Og det er helt klart plussiden til musikken. Det er noget langsommere. Det synes dommeren også. Ja, det har ikke været så let igen. Altså, det er ikke så nemt, når de er så unge her at komme derind. Men den klarer det fint indtil videre. Ja, og kontakt. Man er ikke i tvivl om, at der sker noget, når man går ind på diagonalen her. Ja, rigtig godt kommet. Lige med højre ben. Thomas laver mere end de 5 chancementer, der er for langt. Vente. Så giver du gas. Lørdag, søndag morgen og rigtig lang tid på den her hest, og han har lavet et vildt godt stykke arbejde. Altså, det er rigtig, det er meget flot. Flot. Som dommer vil jeg helt klart sige, at jeg har en rigtig
god koreografi, og så kan man snakke om sværhedsgrad, men på det niveau her er det jo også rigtig svært at lave noget i sværhedsgrad, men det havde Thomas. Der var gode øvelseskombinationer med værsæde og travers, gode øvelseskombinationer med pirouetterne og chancebakker på ude spor. Det er jo en chance at tage på så ung en hest, men det lykkedes det hele. Og man kan sige, at de karakterer, man så giver for de enkelte øvelser, dem skal man jo så have ført ud og beslutte sig for, hvad det giver hver især. Og så skal man jo så gå på den kunstneriske side, og det hele skal jo afspejle sig, at det, man har set teknisk, skal følge med over på den kunstneriske. Men altså, jeg vil tro, uden at jeg har siddet og kalkuleret her, så vil Thomas Nick gå ind på omkring 75% for sådan en kyre her. Tillykke med det, Thomas. Det var flot.